Goddag, Thomas, og hvem end ellers der skal se den her. Vi har så her vores thiosulfat og reaktionshastighed forsøg, hvor at jeg vil gå igennem disse punkter her, og så selvfølgelig snakke om det hele undervejs. Så til at starte med, så skal jeg selvfølgelig forklare, hvorfor koncentrationen, temperaturen, overfladearealet og overfladearealet har betydning for reaktionshastigheden. Jamen altså med koncentrationen, så har det at gøre med koncentrationen, selvfølgelig med koncentrationen, men jo større koncentrationen er, jo hurtigere går selve reaktionstiden, som jeg vil komme mere ind på med vores resultater inden for forsøget. Og temperaturen, jo højere temperaturen er, jo hurtigere går det, som jeg også vil komme hurtigere ind på, eller jeg vil komme mere ind på inden i vores resultater. Og overfladearealet, det kan jeg ikke svare på. Formålet derimod, det var dog, at vi skulle finde ud af, hvordan, eller sådan imellem de forskellige koncentrationer og vand og det hele, som vi skulle blande sammen med forskellige temperaturer og det hele, hvordan det hang sammen, og hvordan vi har udført det står heroppe, hvor det var sådan, vi havde nogle bagerglas med noget vand, det varmede vi op med en bunsenbrænder til en vis temperatur, og så i hvert fald 50 grader står der, kan jeg lige hurtigt se. Og så skulle vi også have et stykke papir med en mørk plet. Det var også meget fint. Og så holdt vi koncentrationen ned i, og så sagde det bare wow, og så gik det løs. Så går vi ind under vores forsøg her. Vi kunne ikke lige finde temperaturen på vores forsøg 1, men vores resultater lige hurtigt, det var, at i vores første forsøg, der tog det 27 sekunder, og temperaturen, som jeg sagde, det vidste vi ikke. Forsøg 2, det tog 1 minut og 10, og hvor vi havde en temperaturen på stuetemperatur, og i tredje forsøg, der tog det næsten 41 sekunder, hvor temperaturen var 20 grader. Og da vi så satte temperaturen lidt højere op til start 60'erne, start 60 grader, slut 55 grader, så en højere temperatur, der kan vi se, at reaktionen der tog omkring 9,5 sekunder. Så med vores databehandling, der har vi en del, men kort og godt sagt, så havde vi nogle opgaver, vi skulle gå igennem, hvor vi skulle beregne den aktuelle stofmængde koncentration, og vi tog så her med femmeren, med tommelfingerreglen, hvor det var sådan, vi havde en usikkerhed på 47% i forhold til, hvad vi egentlig burde have fået, og det var egentlig ikke så godt, men samtidig så tænker jeg, at det var fint nok, siden det bare er et forsøg, hvor vi tester os frem. Og reaktionshastigheder gælder ved de anførte aktuelle stofmængdekoncentrationer af reaktanterne, som er vist her. Og så er her, hvor der er sammenhæng mellem det, og masse møg. Og så en anden konklusion. Ja. Det var egentlig, jo højere koncentration sammen med temperaturen, jo hurtigere vil selve reaktionen med thiosulfat gå. Så